Hej sammen, velkommen til den her video. Vi har mig igen med. Vi har mig igen. Vi har igen mig med. Det er sådan det hedder. Tror vi jeg. har guldringene. Ej, fuck det. Jeg kalder det grin. Igen siger det. Jeg kalder det grin. I kalder det cringe. Eller weird. Det er helt fair play. Det er helt fair play. I dag skal vi vise jer den mest weird svampemand. Jeg bliver nødt til at sige det. Altså, han er den, der ved allermest om svampe i hele Danmark. Men han er så skur i bolden. Han har Okay. helt hjerne. Okay, lad os komme ind til det. Så nu begynder det. Sagde du, han var fra Danmark, Olli? Ja. Okay, han er fra Danmark. Nå, Sten, så skal vi på svampejagt. Jeg kan se, du har taget kurven med. Jeg plejer ikke at tage kurven med. Jeg plejer at tage en plastikpose med. Her er en hel rulle af den. Ja, her er en plastikpose. Vil du have en? Der er kniven. Er der så nogle, hvad kan man sige, nogle do's and don'ts? Do and don'ts, hvad er det for noget? Så det vil sige, at man skal faktisk være bange for svampene. Nej, se hvad der står der. Nej, det er porcelænshat. Den er virkelig så sart, som man synes, den er lavet af porcelæn. Prøv en gang at se. Så, der er lige Det er jo også plads. et dejligt vejr at være i skoven i. Hvad kalder du det? Et dejligt vejr, der jo... Jamen, Solen skinner, det regner ikke. Solen skinner, fy for pokker, så tørrer svampene jo ud. Der er ikke noget værre end solskin. Og så plejer jeg altid at råbe, sol, sol, gå nu væk. Solen er en skiderik. Så håber jeg på, at det skal give regnvejr. Hvad er det for en, dem der står der? Nej, det er skadeblækhat. De lugter Jeg håber ligesom virkelig, at det var menneskelort. sjovt. Prøv en gang at gå ud og snus til dem. Nice. Jeg er alle de Jeg ved ikke, svampe, om jeg har lyst til, hvis det lugter lort. Ja, det er ikke lort. Den har malet næsen sort. Det der måde. Det har jeg prøvet lort, eller... Den farver noget. Ja. Du vasker den ikke inden. Skal du ikke smage? Du kan ikke vaske den. Nej, skoven er så ren og fin, altså. De er nu unge. De kommer i kurven. Ja. Er der nogle af de her svampe, som man kan blive høj af? Spidsnøgenhat, den er vidunderlig. Hvorfor er du så glad for den svamp? Men er ham Fordi der, den er det der, stærk der hallucinogen. Chalte for... 1000 gange stærkere end Viagra. Det er Lige sgu godt ham for der mænd og Chalte kvinder. for Okay. Versus. Det tror jeg det også. Ej, kæft, hvor er ham med at skrive. Sådan da. Her har vi en fluesvamp. Hvad sker der så, hvis jeg spiser den der grønne Det er ligesom frugtsvamp ham. Ja, du bliver jo ikke syg med det samme. Desværre, fordi så kunne man jo komme til udpunkt med det samme og få svampen ud af kroppen. Men det går ikke, og så når man engang finder ud af, hvad der er galt, så er det for sent med en udpumpning. Ja, det er den svamp, der er flest, der er døde af. Jeg tror nok, det er den værste giftsvamp overhovedet. Nej, du spiser den ikke. Du spiser den ikke. Det må du ikke. Nej, det må jeg ikke. Er du sikker på, at det ikke er farligt? Nu er jeg glad. Altså, håber jeg altså, du overlever, at du tog den bid af den grønne fluesvamp. Ej, nu må du snart holde op, altså. Jeg har jo sagt, at en lille bid, så stor, det kan man godt. Så det emne er fuldstændig uddebatteret. Men du sagde også, at det var den giftigste svamp, vi har. Tak fordi I så med. Ja, og altså, I må give Sten Larry sin hånd. Altså, han er så skidegrineren. Han er så skør i bolden. Han har sådan... Nej, det der, hvor han spiser den der fluesvamp. Han siger, det er nok den mest dødelige svamp. Og så tager han den. Der er også en svamp, hvor han siger, den lugter sgu da af menneskeår. Det er så griner. Okay. Tak fordi I så med. Ja.
vi skal nok lave flere videoer med Olli, fordi jeg kan mærke, at den her video, den får mange likes. Ja. Eller det håber jeg da. Det håber vi i hvert fald. Fordi den var sådan en rimelig grin. Ja, Hjalte. Det Ja, er der ham. står Hjalte der med. Ja, jeg vil Så jeg kan ikke se det, men- ses, og peace out.